Virkelig over os her efter midten af april. 16 grader i skyggen, masser af solskin og alting springer ud. Der er forårsblomster alle vegne, arter som er tilpasset det danske forår med kølige nætter, lav fugtighed og hurtigt tiltagende daglængde. Og den allerbedst tilpassede af dem alle sammen, det er måske den her lille gulblomstrede vorterod, som står her i kvadratmetervis i 100.000 vis. Fordi jorden er næringsrig, halvfugtig og med lidt skygge fra store træer omkring. Planten hedder sådan vorterod, fordi den under jorden danner en masse vortelignende siderødder fyldt med næring, så den har, om jeg så må sige, madpakken parat til at skyde op tidligt næste år, lige så snart lejligheden byder sig. Derfor behøver frosten knap at være gået af jorden, før en vorteroden begynder at røre på sig, og allerede i marts kommer de første blomster. Og så bliver den ved med at blomstre lige til begyndelsen af maj, uanset nattefrost og dagskulde, noget som ellers nok kan tage livet af de fleste blomster. I Danmark og i Nordeuropa har vorteroden nemlig opfundet sin helt egen metode at takle forårsfrosten på, nattefrosten. Ved kromosomfordobling har den dannet en særlig underart, det er den vi har her, som formerer sig ved hjælp af små yngleknopper på stænglerne. De bliver dannet i tusindvis, og når man går igennem en vorterød bevoksning, så spreder man masser af yngleknopper med skoene, så nye vorterødplanter bare kan spire frem alle vegne det følgende år. Og blomsterne, dem bruger den kromosomfordoblede vorterød her ikke til andet end pynt, der bliver aldrig dannet frø i blomsterne. Den oprindelige ikke-kromosomfordoblede vorterod, som danner frø i blomsterne og ikke laver yngleknopper efter blomstringen, den kan man kun rigtig finde oppe i Nordjylland, omkring det vestlige Limfjordsområde, hvor milde vinde det meste af foråret blæser ind fra Vesterhavet. Limfjordsvorterod kalder man den. Men vores vorterod her på Sjælland er altså en forårsplante, der er super tilpasset det danske forår med nattefrost, kolde dage og måske endda mangel på bestøvende insekter i de år, hvor forårsvarmen kommer sent. Og så er der det med selve rødderne, vorterødderne eller armerødderne, som de rigtig hedder. Jeg kaldte dem for en madpakke, så planterne kunne komme i gang tidligt, men de er faktisk meget mere end det. De hjælper også med til at sprede planten. For nogle år siden fik jeg vorterod i min urtehave, og når det sker, er den næsten ikke til at slippe af med igen. Hver gang man forsøger at grave planterne op af jorden, spreder man hundredvis eller tusindvis af små armerødder, som kun behøver at være få millimeter store for at kunne danne nye planter, og i løbet af et par år, så har man simpelthen vorterod alle vegne. Heldigvis visner den væk, før mange af nytteplanterne i haven kommer frem, i modsætning til skvallerkål, som skygger hele sommeren. Men vorterod kan være irriterende, hvis man skal så eller luge for tidlige urter, man gerne vil have frem om foråret. Og vil man af med den, ja, så må man tildække jorden et par år helt hen til forsommeren, eller simpelthen skifte jorden. Vil man i stedet for nyde vorterodplanterne med de tusindvis af gule blomster, ja, så har man et fint, frisk grønt tæppe, som bare dækker bunden fuldstændig i hele april. I gamle dage plukkede man faktisk bladene her til en grøn salat, som skal have været fint middel mod skørbug, men lad være, for bladene indeholder anemonin, det samme giftstof, som anemoner har, og for den sags skyld mange andre planter i ranunkelfamilien. Anemonin giver voldsom diarré i større mængde, og hos heste, som får lov at græsse ensidigt på vorterod her om foråret, ja, der kan den give kolik og i værste tilfælde nyresvigt.
I USA betragtes vorterød derfor som en ubehagelig invasiv plante, man har fået her fra Europa, og som nu mange steder frygtes at blive en trussel på de store græsningsarealer derovre. Men her i Danmark, i kanten af græsplænen og her i kanten af engen, hvor heste og kreaturer ikke kommer, ja, der kan den bare stå og signalere forår hele april, akkurat som den har tilpasset sig.